Der var 6 børn, der kom fra Korea den dag, og Louise var den sidste. Og da jeg lige vender mig om at tage hende, giver hun bare lige sådan et hurtigt røl, og så var der ikke mere. De første 8 dage, da vi havde Louise, der slap hun ikke mig. Hun hang på mig fuldstændig klamret fast om min mave, ligesom sådan en lille abe, der faktisk sad på sin mor. Nu har jeg jo været så heldig at prøve begge dele, både at adoptere og føde, og det er jo vidunderligt. Jeg er jo en af de heldige, der får lov at prøve begge dele. Når folk spørger mig, nej, du skal have en lille søster. Ja, hun kommer med flyveren. Ikke? Så kunne jeg godt se folk, de lige sådan kigge en ekstra gang med flyveren. Men altså, det var det mest naturlige for mig, fordi jeg var 4 år gammel, og jeg skulle have en lille søster. Jamen, jeg kan slet ikke tænke tanken til ende, fordi hvis jeg selv skulle sætte et barn og gå fra det. Og det er derfor, jeg siger, at det vil være det bedste i verden at kunne fortælle Louises mor. Nu bliver jeg altså rørt. Det kan jeg ikke lige klare det. Nå. Ja, hun har det godt. Jeg tror, jeg vil sige til Louises mor, at vi har givet Louise et godt liv. Og hun har fået en søster, der elsker hende meget højt. Og jeg er ked af, at hun kom i den situation, hvor hun skulle forlade hende. Men at jeg kan godt forstå, at hun som mor vil give Louise det bedste. Fordi det vil en mor. Så det tror jeg også, hun vil. Altså, du så mig, så tænkte du, hende vil jeg ikke have, men jeg er okay til at lade men lad nu være ved det. Nej, du var en lille prinsesse. Så. Jeg tror også bare, at jeg vil elske mit barn så meget, at hvis jeg ikke kunne give mit barn noget som helst andet end kærlighed, og selvfølgelig ville barnet jo være glad for kærlighed, det er jo det vigtigste, altså overhovedet, men hvis jeg ikke kunne give mit købe bleer, altså til mit barn, hvis jeg ikke kunne købe mad til mit barn, altså, så er det jo heller ikke for barnets bedste, at jeg beholder det. Men det, der er bare lidt dramatisk, er jo selvfølgelig bare, men de efterlader jo bare os. Og de ikke kan garantere med 100%, at vi dør, eller vi bliver fundet, eller det synes jeg jo selvfølgelig er ret hårdt, ikke? Eller om det er rigtigt, at jeg er blevet efterladt i en papkasse, det er jo ligesom også det, at jeg gerne vil